Angelegenheit, die wir klären muss. Es waren ja 3 Prämien angesagt. Der var 3 præmier, som skulle gives. Og jeg ved ikke lige, hvor rækkefølge jeg skal tage dem i. Gibt aber nur 2. Der var en de skønneste morini i Danmark. Den smukkeste danske morini. Og det er jo okay at sige, den er jo tilfaldet mig. Nej! Woohoo! Og det kunne jeg også et land. Ja, de skønneste morini i Danmark var Mainz. Also Vorteile, wenn man selber zieht. Genau, Mit die Prämie folgt dieses Jahr ein Wanderpokal. Aha. I år der er en vanderpokal til, men den skulle faktisk have været med sidste år også. Så jeg synes faktisk, at Mirko skal have den med hjem. Ja. Fordi han ikke fik den med hjem sidste år. Så. Der havde du den jo ikke, så. Der havde du den jo ikke. Nej, det havde jeg ikke, men den kom for sent. Den må ikke komme med posten. Alligevel. Ja. Tak skal du have. Ja. Wofür jetzt? Weil er hat letztes Jahr, das wir heute Abend noch haben. Ja, letztes Jahr hat er den Pokal eigentlich haben sollen. Ah, so. Aber der kam zu spät. Letztes Jahr. Ja, verschwunden. Ja. Und dann gibt es die längste Anfahrt. Und das ist ohne Zweifel Michi, wo ist der? Ich? Nein, der andere. Da gibt es eine Geschenkkarte für der dänische Morini-Importeur. Da kannst du was für 300 Kronen bei ihm bestellen. Wie viele Kilometer hat er gefahren? Er hat 820 Kilometer gefahren. Oh. Ja, genau. Nee, das kann ich nicht. Maybe you can buy gasoline Så er for der it. sådan en særlig præmie. Den går til Bo Madsen. Han har jo desværre ikke kommet i dag. Men han får den alligevel. Det er 10 pakker Der kaffe. Nachteil ist nur, dass alle großen Tanne, die sie da bei Han ihm holder kaufen, jo auch de noch der 2 kaffemøder Prozent drauf hver haben. gang om måneden på søndag, når man skal stå op og så køre en tur med ham og drikke noget kaffe. Og han har gjort så meget for morini i Danmark, så jeg synes, at han skulle have en særlig pris i år. Ja, die besondere Prämie geht an Bo Madsen, der dänische Morini-Importeur, weil er so viel für die Marke in Dänemark gemacht hat. Und dann gibt es noch eine Prämie, die war nicht angesagt, aber ich finde es trotzdem passend. Der er en særlig præmie, som ikke er annonceret, men den synes jeg alligevel, de skal have. Og det er Traffets redningsmand. Die Prämie ist die Retter des Treffens. Und das ist Jørgen. Wo ist der? Da. Ja. Das war's. Så kan jeg godt tænde for videokameraet, ikke også, Søren?